Hej YouTube. Hej YouTube. Lukas vil gerne have hørt noget om sidste efter vores video, som vi lige uploadede. Altså, den er lige uploadet nu, hvor vi laver den her video, ikke? Det er endnu en knife only. Lukas laver måske et comeback den her video, men det må vi jo se. Jeg vil have mit comeback. Fuck you. Jeg er stadig flashet. No! Hvor er det neden? Og efter vi har sådan set det andet klip igennem, så har vi fundet ud af, at jeg måske godt kan tale lidt lavere, men Lukas skal tale lidt højere. Ja. Og det kan også godt bare være fordi, at jamen, Hans mikrofon er lort. Nå, jeg troede, jeg havde fået så det var min fucking stun grenade. Die. knife er for tidligt. Eat shit and die. Og så skal vi lave lidt. Den her kommer vel op før den, tror jeg. Skal vi så lave lidt reklame for den nye serie, vi vil lave? Ja, det er for en serie. You know it, vi har lige optaget til. Nå, ja, vi laver en Diablo Let's Play. Det er faktisk rigtigt. Jo, men jeg kan godt se lidt. Vi laver en Diablo Let's Play. Jeg ved ikke om det her er en spoiler, men mig, jeg er Witch Doctor, og Lukas han er Monk. Fordi at Lukas han ikke rigtig spiller Monk, og jeg har ikke spillet som Witch Doctor så meget. Prøv lige at se det der. Too bad. Fuck you. Men vi kommer ikke til at bruge, det siger jeg faktisk også i videoen, at vi ikke kommer til at bruge, du forsvandt bare. Vi kommer ikke til at bruge Auction House til at købe nogle ting eller noget. Vi bruger kun de ting vi finder. Og det er de ting vi kan købe i shoppen. Altså en game shop. Bullseye! Nej, jeg havde ikke engang set dig. Nå. Jeg tror ikke lige den her video er for comeback. Men så må du bare lave comeback en anden gang. Fuck off med de der flash. Nej! Godt lavet. Kommando. Pro. Og der er nok nogle af jer der vil sådan tænke lidt, hvor fanden er jeg ikke gået i Prestige, men det er fordi at jeg har fået alle ting i Pro, og jeg har fået alle ting til alle ting, eller alle farver og sådan noget til alle våben, og det vil jeg sådan ikke rigtig miste. Og nej, jeg har Altså, ikke... jeg er gået i Prestige, fordi at jeg kom ind i en lobby, hvor der var en eller anden hacker, som der bare havde alle til level 90. Så gik jeg i Prestige, fordi jeg ville gøre det selv. Og det... Men jeg har ikke brugt Prestige hack, jeg har heller kommet ind i sådan en lobby der. Jeg har selv trænet det hele op. Altså, jeg fik det sådan til jul, og så efter det her bare nørdede det virkelig meget. I tænker vel også sådan lidt, hvor fanden har jeg ønsket mig sådan en gammel spil til jul? Det er fordi jeg er sådan en gammel hatte. Og fordi jeg er blevet sådan lidt træt af MV2. Eller MV3, hvad det? Jeg har fået Predator igen. Oh my god. Anden gang træk. Nej! Og så vi har nok tænkt os at uploade noget LOL, men det bliver ikke live. Det bliver ikke live, fordi at, hvis Lukas recorder live, så lægger han virkelig meget. Men jeg har i hvert fald 2 episoder. For han bruger LOL recorder, så har vi 2 episoder, som vi allerede skal uploade. Og de var ikke så gode for Lukas, men de var virkelig gode for mig. Og det er derfor, jeg har sagt til Lukas, at vi skulle uploade dem. Fordi det var, vi vandt begge gangene, og det var sådan,
Og den ene gang, der vandt vi, inden de kunne suge efter. Ja, inden det kunne simpelthen, nu var det et kvarter eller sådan noget, det tog. Men det, jeg synes, det var meget fede matches. Jeg har ikke fået så mange gode matches her på det seneste, men jeg har vundet halvdelen af dem, der er min... Du må godt få free kill. Jeg har vundet halvdelen af dem, der er i min match history. Er det headshot only? Ja. Det er jo, jeg har headshot only, fordi at vi ikke skulle skyde hinanden. Godt lavet. Og din knife, jeg ramte lige i benet, ikke? Og den sidder ikke engang i dit ben. No! Det gør hvad det, jeg kan. Du får flere point, end du gjorde sidste runde. We are taking a beating. Det siger Team Jordan, ikke? Jeg skal have din. Jeg er bedst med tactical. Hvem er ikke det? Fuck nu af! Jeg kommer til at stunne mig selv. Wow! LOL! Snap. Nu er der en anden, der ringer til mig på Skype. Bitch! Og måske vil vi også, hvis vi får en del subscribers, så måske sætte Minecraft server op eller sådan noget. Og vi har nok også til, hvis der er nogen, der køber admin på vores server, så får de så også vores Skype-navn, så de kan adde os og sådan noget. Og hvis det er, at vi får en server op og sådan noget, at det bliver 4-7 og alt det der, ikke? Så alle dem, der køber admin og sådan noget, vi vil selvfølgelig ikke spilde penge på os selv og sådan noget. Altså på, vi vil selvfølgelig update kanalen, for eksempel købe spil til os, og så update serveren, måske lave flere slots, hvis der ikke er nok plads. Ja, og så i det hele taget bare opdatere tingene. Nå Lukas, det var sgu ikke comeback, men jeg så sgu ikke, det var min sidste skide. Nej, men det kan jeg sgu heller ikke. Men der røg tiden fra os. Ja. Vi ses sgu i næste video, YouTube. Det gør vi. 6. Hej.